Hej, mit navn er Asbjørn. Jeg har en datter på 7 år, der har aneridi. Aneridi er en sjælden medfødt genetisk øjelidelse, som medfører, at øjet ikke kan regulere lysmængden, som slipper ind. Nogle gange kan aneridi også være forbundet med en større diagnose. Selvom der findes nogle udfordringer, findes der også mange muligheder. De fleste personer med aneridi kan gøre lige de samme ting som en person med normalt syn. Besøg os på www.aneridia.eu. Giv os din støtte, og du kan hjælpe nogen til at ændre deres liv.